Cirka 17% af danskerne er rygere. En enkelt cigaret på vej på arbejde, mens man venter på bussen, eller måske en dag i bilen, resulterer i, at 9 millioner cigaretskod bliver smidt i naturen og på gaden hver eneste dag. De fleste tænker måske slet ikke over det, når de smider det lille nikotingule cigaretfilter afsted i retning af rendestenen eller ud over altankassen. Men det gør Danny Johansen. Danny er vicevært, og han har nu i over 20 år været den, der har måttet samle andre folks skod op fra jorden. Jeg synes, det er drønhammerende meget irriterende, og det er især bilister, som bare når de kører ind og parkerer, så skal de jo af med cigaretskodderne, og så tømmer de dem bare ud i rendesten derude. Og det, jeg synes, det er noget rigtig forbandet svineri. Folk er jo desværre bedøvende ligeglade med sådan noget, altså med hvor mange skodder de smider. Ja. Og der er mange. Det sviner. Det er til grimt ud, altså frem for at man har en pæn ryddet fortog, så ligger der mange skodder. Og alle de der sådan, gule skodder, filtrene, de skinner jo igennem. Man kan se dem opfra. Det her det er sådan typisk, når folk de har tømt deres askebær på bilen ud, bare ud i randsten, for der kommer nok en eller anden idiot, der fejer op efter dem. Og det er så mig. Her i ejendommen der har gjort det, at jeg har sat sedler op i alle opgangene, og at der er kommet krukker uden for hver opgang, sådan så at rygerne de kan smide deres skodder i den, og det har hjulpet rigtig, rigtig meget. Danny er ikke den eneste, der gør en indsats for et pænere byliv i København. Københavns Kommunes fejemaskiner fejer dagligt for skod i Københavns gader og har stillet en masse farvede skraldespande op i forbindelse med kampagnen Ren Kærlighed til København. Danny synes nu stadigvæk, at flere skraldespande vil gavne, og fejemaskinen har dog også sine begrænsninger. Altså her, de har jo ikke en jordig chance for at komme ind til kantstenen. Nej. Og så hænger det på mig. Ja. Der er også mange udefra, som bare skyder cigaretskodderne ind over. Det er jo så nemt, ikke? Der kommer en anden rydde op.